afstandsadvarselssystemet er aktivt, når der køres med en hastighed inden for området fra 30 til 200 km i timen. Systemet viser, hvor stor afstand der er til den forankørende trafikant. Ved hjælp af dette system kan man altid holde en sikker afstand til de forankørende. Det er dog vigtigt at huske på, at denne funktion ikke kan vælges, når den adaptive fartpilot er aktiveret. Denne funktion kan deaktiveres.